I denne video skal jeg forklare på en klar og struktureret måde, hvordan kort- og kugleeffektene fungerer, som Eden Choi fremførte på Britain's Got Talent. Forestillingen begynder med en nøje bygget scene. Han dukker op med et æble i hånden, bringer det mod læberne, som om han skal tage en bid, og lader det derefter falde helt naturligt. Det, som er overraskende, er, at det, i stedet for at falde med normal hastighed, synker sagte ned, som om det foregår en slags gravitationsmanipulation, og ender op i en hultømmerstok, som er forberedt på scenen. Så snart denne effekten er over, blåser Eden ud en tæt sky af røg, og næsten umiddelbart dukker et kort op i munden hans, som om det havde opstået fra ingenting. Derefter begynder han, i takt med musikken, at producere kort i ekstremt høj hastighed, og kaster dem et efter et, som om hændene hans var maskiner, lavet kun for dette formålet. Efter denne indledende fasen ændrer han det generelle tempoet i præsentationen og går over til en del, som er mere fokuseret på visuel manipulering, da en hvid kugle dukker op og på et øjeblik forvandles til 3 forskellige farver. Følg med til slutten af videoen, men først giv os en tommel op. Abonner for at se flere videoer som dette. Hver farve vises flytende fra rødt til grønt og deretter til slutfarven. Derefter begynder kuglen næsten uden overgang at multiplicere sig visuelt i højre hånd og skaber illusionen af, at nye kugler genereres direkte fra håndfladen hans. Efter denne serien med multiplikationer viser Eden hændene tilsyneladende tomme, men producerer likevel et kort til. Dette kortet svæver i luften, som om det var fæstet til en usynlig mekanisme, og når han trykker på det med en rask bevægelse, forvandles det pludselig til en hvid stang, som forsvinder uden spor 1 sekund senere. Senere udfører han en visuelt slående transformation af et kort, da han forvandler en 4 i ruter til en 9 i ruter, med en så skarp forandring, at det ser ud som en digital effekt. Til slut slipper han det transformerede kortet. Det snurrer raskt, ændrer farve og går i opløsning i et konfettiregn, som markerer slutten på akten. Hovedspørgsmålet er, hvad ligger bag alle disse effekterne? Metoderne deles ind i 4 distinkte deler. Det første trickset gælder æblet, som falder i sagte film. Dette æblet er ikke bare en rekvisit, det har en nøglefunktion. Når Eden bringer det til munden, kan man se, at han ikke faktisk biter i frugten. I stedet inhalerer han damp fra en skjult enhed inde i æblets struktur, noget som skaber røgen, han blåser ud i starten af trickset. Den langsomme nedstigning er heller ikke en digital effekt, men et mekanisk opsæt med en næsten usynlig tråd. Den vigtige delen er systemet, som holder tråden. Eden bruger en sammenlægbar spole med usynlig tråd skjult i klærne. Slik fungerer det. Spolen er fæstet med en klemme, som ikke kan ses forfra. Tråden går ud af mekanismen bag armen og fæstes til æblet. Siden æblet er lidt tyngre end objekterne, som vanligvis håndteres med disse enhederne, synker det sagte, fordi spolen forsøger at trække ind tråden i samme hastighed, som tyngdekraften trækker det ned. Denne kombination skaber en langsom faldeffekt, som overrasker publikum. Derefter går vi til delen, der Eden producerer kort med begge hænder. Denne teknikken kaldes perfekt produktion og kræver præcis øvelse. Kortene, som bruges, er ikke vanlige kort, men laget for scenehåndtering. De er ekstremt tynde og har en hudfarvet bagside for at kamuflere se med hænderne. Dette gør, at magikeren kan skjule og afsløre dem, uden at publikum mærker forberedelsesbevægelserne. Hvert kort holdes mellem fingrene
og projiceres kontinuerligt utover, noget som skaber illusionen af uendelig produktion. Så kommer fasen, som handler om kuglemanipulation. Eden holder en hvid kugle i højre hånd, men hemmeligheden ligger i venstre. Der skjuler han en kugle, som består af flere farvelag og på en blå kugle. Den hvide kuglen placeres strategisk på denne trikskuglen, slik at publikum ser det røde lag. Når han slipper den hvide kuglen, tager han den raskt op med venstre hånd, mens han fortsat viser det røde lag, som om det var den samme kuglen som før. Derefter snur han trikskuglen for at vise den grønne farven og udfører en ny snurring for at forberede delen, der kuglen multipliceres. Multiplikation fungerer, fordi trikskuglen har flere aftagbare ydre lag. Eden holder kuglen med tommel og pegefinger og fjerner hvert ydre lag for at lage en ny kugle. På denne måde bliver hvert lag en egen kugle for publikums øjne, selv om flere af disse kuglene bare indeholder skal, ser de for publikum ud som identiske, solide objekter. Efter hele kuglerækkefølgen kommer vi til et af de mest detaljerede segmenterne i akten. Kortet, som ser ud til at svæve, og derefter forvandles til en stang, før det forsvinder. Dette trickset afhænger helt af designet af objektet, som bruges. Stangen er bygget med 2 modsatte farver, en helt hvid og den andre helt svart. Det svævende kortet er fæstet med svarte tråder til den svarte siden af stangen, syet gennem kortet og med små løkker i kantene. Selv baksiden af kortet er svart malt eller belagt, slik at det let kan skjules i det rigtige øjeblikket. Fremgangsmåden begynder, når eden trækker ud stangen fra den ene ende og holder den mellem hænderne, slik at fingrene kan bevæge sig rundt kortet, uden at publikum lægger mærke til overgangen mellem objekterne. I det øjeblikket, han slipper stangen, forbliver endene i kontakt med fingrene gennem de svarte trådene. Derefter sætter han forsigtigt fingrene ind i trådlykkene og skiller hænderne. Denne bevægelsen spænder strukturen, og det ser ud som om han klemmer kortet midt i luften. Kernen i effekten ligger i det, som sker ret efter. Eden roterer højre håndflade 180 grader mod klokken, og takket være denne rotation bliver den hvide halvdelen af stangen synlig, mens det svarte kortet forbliver helt skjult på den siden, som ikke er synlig for publikum. Samtidig er den ene ende af stangen fæstet fra starten af til en usynlig elastisk tråd fæstet inde i skjorten. Denne fæstingen gør det muligt for eden på nøjagtigt rigtigt tidspunkt at skyve den nederste delen af stangen ind i klæderne. Den elastiske tråden trækker stangen tilbage umiddelbart og forårsager et rent og pludselig forsvinding. Dette fungerer, fordi tråden holder konstant spænding og holder stangen klar til at trækkes tilbage uden rykkede bevægelser. Publikum ser bare en stang, som på mystisk vis forsvinder. Efter dette forsvindingen kommer den sidste delen af akten. Den visuelle transformationen af 4 i ruter til 9 i ruter, efterfulgt af snurring, farveændring og slutlig forsvinding i konfetti. Denne illusionen bruger 2 kombinerede principper. Det første kommer fra Kadabra 2-kortmekanismen, en type trikskort med usynlige tråder koblet til små bevægelige punkter bag de trykte diamantene. Når udøveren trækker i en skjult klaf på bagsiden, ændres punktene og skaber transformationseffekten. Publikum mærker ikke, at tallet i sig selv egentlig ikke ændres, fordi det er diamantopsættet, som visuelt dominerer på afstand. Den andre delen af trickset er baseret på en Kadabra 2-version, som har en bevægelig klaf fæstet med svak lim.
I Edens rutine er denne klaffen forberedt til å-løsne med et raskt håndledstryk. Når han snurrer kortet, løsner klaffen, og kortet er klar til å manipuleres uden at publikum mærker forandringen. Siden kortets bakside er helt svart, kan Eden rotere det diskret mod brystet og skjule hele den interne strukturen, mens illusionen forbliver intakt. Et øjeblik kan metalspidsen inde i langfingeren han ses, når han forsigtigt fjerner mekanismen. Denne lille detaljen viser, at trickset er like afhængig af manuel teknik som mekanisk præcision. Efter at have skjult mekanismen, spinder kortet af sig selv. Denne snurringen giver ikke bare drama til sluteffekten, men hjælper også med at skjule de sidste tekniske detaljerne. Mens kortet bevæger sig, ændres farven takket være baklaget, som bliver eksponeret under snurringen. Når snurringen er fuldført, udfører Eden en liten fingerbevægelse for at holde restene af den skjulte mekanismen uden for synet. Derefter, akkurat når publikum fokuserer på kortets ændrede farve, aktiverer han mekanismen, som slipper konfettien. Konfettien var forberedt på forhånd og frigøres via et lille, diskret system. Når kortet visuelt går i opløsning i luften, opfatter publikum akten som fuldført. I dette sidste øjeblikket er det ingen synlige spor af enheden eller det skjulte materialet. Alt som ses er et farveeksplosion, som falder som regn fra hænderne hans. Denne afslutning skjuler også eventuelle små tillægshandlinger, som er nødvendige for at rydde op i rekvisitterne. Hver del af forestillingen afhænger af en kombination af teknisk færdighed, nøje designede objekter og absolut kontrol over scenetid. Usynlige tråder, sammenlægbare spoler, lag med farvede baller, skjulte kortklaffer og kamuflerende farver spiller en afgørende rolle. Scenografi, lyssætning og afstand til publikum fuldfører detaljerne slik, at ingen tilskuer kan opdage, hvad som egentlig sker. Konstruktionen af alle disse elementerne skaber en rutine, der hver bevægelse er planlagt på forhånd. Ingenting er overladt til tilfældighederne. Håndposition, snurhastighed, musikalske rytmer, kropsvinkler og hvor magikeren ser, er lige vigtigt som rekvisitterne, som bruges. Resultatet er en akt, som virker overnaturlig og flytende, selvom den faktisk er baseret på nøje ingeniørkunst. Bag karakteren ligger bare mekanikken, som gør hver effekt mulig, men præsentationen er lavet slik, at publikum aldrig får se denne delen. Dette er essensen af veludført magi, en kombination af teknik, forberedelse og visuel historiefortælling. Hvis du likte videoen, venligst giv os en tommel op og abonner for at fortsætte. Og se indhold som dette. Vi ses næste gang.